Hej alle sammen, velkommen til Mathilde her. Jeg har ikke vlogget i lang tid, men jeg vil vlogge i dag, fordi i dag der sker der en masse, og der er sket en masse ting her på det seneste. Og jeg befinder mig på øv lige nu, så jeg vil selvfølgelig tage jer med rundt omkring og se, hvor det går ned. Ja. Yeah. Nu har jeg medie, og det er virkelig hårdt, og vi har reageret hele dagen. Og der er Sofie. Du skal ikke filme på mig. Jeg filmer ikke på dig, jeg filmer på mig. Lige pt. I medie. Vi har flin i dag, har de her dig her. Så lige pt. I medie, så har vi arbejdet med green screens, og jeg har været blevet sat op på en green screen, og det har været mega svært, men det har været sjovt. Så i dag der er der screening, hvilket vil sige, at vi skal vise vores film og sådan noget. Den blev virkelig, virkelig sjov. Jeg arbejder sammen med en rigtig god venner, Sofus, og det har været fucking hårdt, men sådan det. Mm. Nej, vi skal ikke gå med Nå, nej, du skal jo ikke lage det. Ja. Bra. Vi har sådan verdens bedste udsigt her på vores værelse, faktisk. Sofie, har du lagt mærke til det? Fuck! Nu skal jeg ned til screening. Hvad skal du nu, Sofie? Teater. Teater! Vi skal i teater! Og Sofie, hvad spiller du i teater? Middelalderluder. Har du set nogle sorte bukser? Nej. Tager du med? Jeg synes, de var sådan, jeg var... Du bare... Nu skal jeg lade medie. Og det går ned, fordi vi skal se alle filmene. Det bliver mega fedt. Og så får jeg gæster senere i dag. Med den hemmelighed, men I får dem at se snart, faktisk. Ja. Nu skal vi til at rydde op, og så skal vi ned og spise. Og så skal vi se teaterstykket, og så får jeg gæster. Hvad så, Siri? Hej! Skal vi sidde sammen? Ja. Vi skal sidde sammen. Sammen med Rigitte. Vi skal sidde sammen med Rigitte. Er du nervøs, Liv? Lidt, ja. Lidt. Men det er jo generalprøve, så det går nu. Ja, sådan det. Der er sket noget dumt. De to veninder, jeg får på besøg, de er simpelthen stået af i en forkert by, så nu skal jeg gå hen til den by for at hente dem herhen. Nu er de simpelthen kommet herop på skolen. Filmer du nu? Jeg filmer nu. Okay, og de fuckede virkelig busturen op herop. Så som sagt, så cyklede jeg næsten til Ternrup. Men på vej derhen, lige når jeg kom på Banum, så ringede de, vi har taget en bus. Så så jeg, at bussen kom forbi mig og skulle hele vejen tilbage. Men nu har jeg fundet dem. Og her er de. Og så nu skal vi til at gå, og vi er lige vist med skolen og sådan noget, så det skal nok blive hyggeligt. Yes. Nu er vi ved Kildesøen, sammen med Tanja og Annemette. Og så er vi her ved det smukke sted. Wow. Sundhedsbar, pizza og solvand, og nu skal vi hjem og hygge, og det har været hyggeligt. Det er flot. Hvad vil det gøre? Okay. Vi har campingtag. Hvad? Pisse! Jeg vidste, du var der. Hvor pizza! Har du filmet den? What the fuck? Det var smukt, Tanja.
Tanja. Det var virkelig smukt, det der. Du skal få mig slappe af. Okay. Er det Camilla? Hej.